I iMovie der har du mulighed for at redigere i flere videolag, og det vil jeg lige vise dig, hvordan du gør. Jeg har min oversigt over projekterne her, og jeg tager lige et projekt, jeg er i gang med, og går ind i redigere, og så har jeg sådan set et stykke video liggende her med et interview. Og jeg kunne godt tænke mig, at det her det bliver suppleret af nogle billeder. Det er en færgeskipper til en soldreven færge, og jeg kunne godt tænke mig, at det her det bliver suppleret af nogle klip, hvor man så, hvad det var, han sejlede i, og hvor han var på vej hen. Så jeg har altså sådan her et interview, hvor vi ser skipperen. Hvis jeg gerne vil have nogle andre billeder ind, så kan jeg gå herud i min filmstrimmel, og så har jeg igen, jeg har gemt, de her klip, der har med den her historie at gøre i en mappe ude i kamerarullen, så jeg nemt kan finde dem igen. Og her igen, jeg kan se, hvad det er, jeg har brugt. Det, der er orange streg på, det er det, der er brugt. Nu vil jeg gerne have et par klip, hvor vi kan se, hvad det er, han står og laver. Og jeg kunne tænke mig lige at tage et klip af hans hænder her på rattet. Og det kunne godt være sådan noget som det her. Så jeg går ind, og så når jeg klipper normalt, når jeg redigerer klippene i forlængelse af hinanden, så tager jeg pilen herover til venstre. Men nu vil jeg gerne have det her klip til at ligge sammen med der, hvor han bliver interviewet. Så skal jeg vælge en anden menu, og det er hernede i midten. Den her, hvor der ligesom er 2 rammer oven på hinanden. Den trykker jeg på. Og så kommer det her billede, det her klip her, det kommer til at ligge ned oveni. Og det betyder altså, at når jeg spiller det, så lyder det sådan her. Vi har interviewet her med ham. Og her har vi så et nærbillede af, hvad det er, han laver. Nu kan jeg jo synes, at det her det er lidt for langt. Det behøver ikke at være så langt. Men der har jeg faktisk mulighed for at gå ind ved at klikke på det. Så har jeg mulighed for at redigere de her billeder her, der ligger op i det næste lag. Og gøre det lidt kortere, og så kan jeg putte noget andet i enden af det. Det, der er værd at bemærke, det er, at når man lægger det her klip ned, så ligger det sig i udgangspunktet uden lyd. Og det kan være meget godt, hvis det er, at den lyd, der er på sådan et klip her, den kommer til at overdøve fuldstændig, hvad det er, han siger. Men jeg har mulighed for at markere det. Og så kan jeg faktisk godt ved at trykke hernede på højttaleren, slå lyden til, eller lade der være lidt lyd på. Det kan nogle gange virke lidt kunstigt, hvis der slet ikke er noget som helst lyd på de her dækbilleder her, så man kan skrue lidt op for lyden. Det vil jeg ikke lige gøre her, fordi jeg ved, at der bliver snakket ind over det her nærbillede her. Så det vil ikke give så meget mening. Og der er en baggrundslyd, der passer fint til her, hvor han står og styrer med båden. Men det kunne nemt være, at det gav mening at have bare lidt af lyden fra det her nærbillede med indover. Det gør man altså sådan. Nu har jeg det første billede liggende hernede, så kunne jeg godt tænke mig at finde et mere. Så går jeg simpelthen bare ud og finder et nyt klip, som jeg synes kunne være... Det kunne godt være, jeg synes, nu skulle vi lige have en fornemmelse af lidt større billede af den her båd, der bliver sejlet rundt i. Så hvis vi siger, at jeg tager sådan noget af det her, og så igen trykker her i midten med de 2 rammer oven på hinanden, så står der så, at der findes allerede et dækbillede ved afspilningsmærket. Og det handler simpelthen om, at hernede i min video, der står jeg sådan set ovenpå der, hvor jeg stadigvæk har nærbilledet af hans hænder. Så jeg stiller mig lige helt hen i enden af det, og så kan jeg så få lov til at hive det ind. Så man skal altså ikke sådan lige lade sig forstyrre af, at man får den der besked der. Det handler bare lige om, at man skal flytte det lidt på plads. Så nu går jeg ind, og så finder jeg det klip, jeg havde tænkt mig at lægge ned ved siden af. Og det er sådan cirka det. Trykker på de 2 rammer oven på hinanden, og så kommer det ned og ligge der, hvor jeg gerne vil. Det er klart, at jeg er ikke interesseret i, at der er huller imellem her. Hvis jeg glider lige så stille forbi, så kan jeg se, så slutter hans hænder her, og så dukker han op her, og så straks herefter kommer man over her. Så her er jeg nødt til lige at tage fat i det jeg senest har lagt ned, og så lige rykke det helt hen, så det ligger i forlængelse af, så der ikke dukker noget op imellem. Og det gør der ikke nu. Så nu kommer det så sådan til at se sådan her ud. Vi har ham til at snakke. Vi ser, hvad det er, han laver, og vi hører ham stadigvæk snakke nede i klippet. Og vi har så lige lidt en fornemmelse af, hvor er vi henne.
Og sådan kan jeg altså blive ved med at lægge dækbilleder ned over og få nogle sekvenser til at ligge samtidig med, at han fortæller, hvad det er, han er i gang med. På den måde har du altså mulighed for at lægge ekstra lag ned.